Hvert år rammes over 200 børn af kræft. Vi frygter alle den her gruelige sygdom, og når det går ud over børn, er det næsten ikke til at bære. Men vi skal bære det, og der er noget, vi kan gøre for de familier, som rammes så hårdt og så uretfærdigt af kræften. Jeg hedder Jacob Riesgaard, og jeg kommer fra Coolshop, og vi er ambassadører fra Foreningen Familier med Kræftramte Børn. Hjælp os med at støtte det gode formål.